Hallo zusammen, willkommen zu Ferienorien. Flotsam. Willkommen zu Flotsam. Die reicht mir genau. Ja, will ich nicht mit dir, Girl. Ja, gestern auch noch Propos. So. Ja, da wäre noch nichts, da wächst weg, Pro. Hier, den Teil her. So, mir will Leder, mir will den Herr halb over zu der Weihe, das ist der Dienste. Der hat es gesehen, oder? So, Bohr ist ausgerechnet, der Treue auf mal Fuel her. Oh, das kommt schon im PNDS, das kommt schon für die Skärme und länger gespielt. Okay. Everybody just rush this project. But honestly, we had great no idea where. Also, jetzt träume ich dann mit der Fuel. So, jetzt träume ich gerade hier auch. Hey, see, Mabel facts level 8 in a gang now. Hey, how would I get go? And then we'll just speed up time. Yeah, now. And that's the internet. Interesting. Wait, what? You pro make a project and a motor there. Heb ik bijvoorbeeld die plastic til? Ik troede, ik brugte dit til at lave den der. Du lærer noget nyt every day. Det er det eneste, jeg kan sige. Det er sådan noget skråt. Så jeg tror, jeg laver den her. Lige starten. Jeg kan jo få ting ødelagt. Recycle. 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 Okay, jeg kan prøve at gøre sådan her. Det er så meget, vi får brug for. Lave lige på den side. Jeg tror, vi skal se. Jeg kan få en mere af dem her. Hvad kan du lave? Det hvis jeg ikke, man kan gøre. Det er meget mere fedt. Men ja, når jeg lærer faktisk. Ja, når jeg lærer med den, så kommer jeg så meget til at lave pants. På en helt ærlig. Hvor fanden skal vi være sjove?
Han står og lille flyver. Okay, light. Tak. Flyder i båden. Okay, nu kan man se, hvor dyr det er. Kart, der må flytte sig. Hallo. Energi. Har du sådan en fancy? Generator. Dejligt, vi kan lave det for os selv. Altså, ja, der er shipwrecks. I guess jeg vil. Okay, det er lidt mere nemt på jorden. Lave. Har du gas svømme over absolution? Det kan jeg se over. Jeg kan man lave noget tørvetræ. Sådan der. Bygger lige imellem. Så ja. Så vi gerne vil få scrap, I guess. Jeg har ret så fornemmelse, at vi får brug for det her. Jeg har også så... Kun crazy, men jeg har også så fornemmelse, at vi kommer til at bruge nogle samme motors. What? Mindre navs. And me cake. Then what shower? Hvad fuck skal du bruge en what shower til? Okay, den er færdiggjort. Den er færdiggjort. Jeg ved ikke, så er det længere udad. Nå, jeg ved, det kan ikke sikkert lidt længere op fremad rundt omkring. Hvad er her? Welp. Så lad os lige få tiden til at gå hurtigere. Tag os den her. Men se når den bare fred. Og hvad er det? Den kæmpe, kæmpe dobbelt. Kæmpe dobbelt 50 batteri. Lad op. Men man kan så kigge rundt omkring. Jeg skal gå hen til den by. What? Jeg kan lige bare gå her og se det.
Okay. We scrap us. We tell the scrap us. Okay, you can put it in here. Then one will. But if I did it on bail. Yes, go here and up another. I guess we have another plastic. We're gonna land it so we don't sing. Okay, yes, okay. They pour some plastic to the boosting. It's not that hard stuff to get. Literally. Okay. Okay, let's then your Santa. So I guess so. Let me see how Susan to live so now. Okay. Well, I guess we got dinner right here. Then I'll see why I have scatter. It's solar panels. My god, then I see on the cloth thing. Wait, what the f- It's holy, wait, I literally from behind the bell. Battery. Hvad er ikke en sæng? Du er personen, der skal bare sove. Du er lige præcis pækket, så du skal ikke have en sæng. Nej, det er den ikke. Okay. Nu skal alle være glade, nu har jeg alle en sæng. Og nu skal jeg begynde at fokus på mad. Boiling water. Okay. So do as long as we can. What else? Plastic everyone. Oops. What have I? A boon.
Okay, vi må rigtig gerne have de her plastikdele. Eller hvad? Okay. Everybody go and get that stuff. Okay. I'm both fat either. Okay, fit. We saw that kind of facts are also really awesome and wanted. Brug han både faktisk til fisker. Som er lidt irriterende, men hvad det har du brug for? Energy minus, food og water minus. Okay, someone for... I guess. Well, the air is getting more lightweight. And hey, the mince is quite like just in fuel. Okay, what the? Did somebody swim here by the door? They got a horse going. Okay, then. That is some just buildings. What's it put? Yeah, read out. This would be enough. Why the fuck are we calling it? Okay, you have. You get that, you know, infinite. I say, get that, the infinite. The previously means. They're going to go back. Oh, they fucked this room. We'll scrap there. They need to look my firewood. Oh, they gave me an ankle door. Jeg aner ikke, hvorfor de bare ikke smadret ved the lock in the furnace. Hmm.
Okay, hvad koster den at lave? Rope. And vi kan ikke lave rope. Det kræver at lave 4 dig. Det ville kunne være lidt nice. Finde. Skørt. Vi får så flæs, der går rundt. Ja. Det bliver lidt mindre skæres. Den er næsten for sin nemse, den er faktisk ret fuld. Har du skaffet os med ham? Nej. Ja. Jeg aner ikke, hvor de har fundet så stor batteri. Ja. Hvad med mel? Det har vi fået nu. Mens vi har alle de ressourcer, nu mangler vi bare tjene med plastik. Men at den her, det er faktisk noget sammen. Så ja. Det er kun til ham selv. Så jeg kolder bare ind til der, indtil vi er færdigt. Nej, det tror jeg ikke, jeg gør. Du må måske lige se det lige tjom tid. Jeg bare skulle lige tjekke tiden. Hey, what? Okay. Så måske kan vi tage den her nu. Very light. Det er noget, jeg kommer til at gå hen til. Ja. Batteriet i denne verden her må være rigtig store. Jeg ved godt, det her. Det er vant til at være lidt sjovt, det her. Well, guessing got it. So, well, let's probably go with that. Så vil jeg lige få det her. Hvad gjort? Så vil jeg bruge plastik. Så får jeg lige gjort det. Jeg skulle bare lige tjekke noget. Den er kæmpe heater.
Ja, wir müssen stop putting down here some. Okay, fair. Und wenn du mir zu verwirrt abgehört. Ja, will ich nicht. Ja, will ich nicht. Nur Plastik. Hey, Tiger. Fuck, so it hoes in. Hey, wait a minute, take it hoes. Do you know where school do? Play that on the cell. Cutting board. Vi har lavet det her, så jeg tror det er nok for i dag episode, så hang dag og ses.